Jamen, jeg hedder Gyl, og jeg har boet i Thailand i snart 2 år nu, i Hua Hin. Jeg er salgscoach, det vil sige, at jeg er med til at hjælpe de nye, som kommer herned, med at forbedre deres salg. Hjælper dem med at udvikle sig, med at sætte et mål for dem. Jamen, jeg vil nok sige, at den største udfordring, det har nok været det her med at stå med, på egen ben. Man har ikke lige sin mor eller sin bedste veninde, man lige kan hoppe hjem til, hvis der skulle være et eller andet. Men til gengæld, så får man et bedre sammenhold hernede med sine kollegaer. Så det har også været rigtig godt. Jamen altså, det er varme. Det er befolkningen hernede, det er mine kollegaer, det er mine ledere, det er omgivelserne. Jamen, det skulle nok være, de skulle have nogle overvejelser omkring, hvorfor de vil have noget. Hvad er det, de gerne vil opnå? Er det en karriere? Eller er det en oplevelse for livet? Tak.